kender ret godt. Project drejer sig på 1,95. Hvis nogle mennesker synes, at han tager 99, det er det sommerlige køretøj, der er ikke noget voldsomt spændende over, så kan jeg da fortælle, at Stirling Moss havde sådan en som privatvogn i en lang år. Det er da ikke mere. Hvis han synes, det var god nok, så kan der mange andre vil også synes. Og nummer 31 er vores tredje.